Jeg hedder Ditte Ingemann. Jeg hedder Søren. Og vi har skrevet en ny bog, der hedder Fermentering 2.0, som vi snakker om i den nye podcast, hvor vi fortæller lidt om de nye ting, vi har gået og fermenteret, og vi laver også en kraut. Ja, og så dykker vi også ned i hele den rejse, siden vi mødte fermenteringen. Hvad er det, vi har oplevet? Hvad er det, vi er nysgerrige på? Det har været en overvældende proces, hvor vi har gjort rigtig mange gastronomiske opdagelser. For eksempel vi synes lidt, det er en opfindelse, der har lavet peppermashes af peberfrugter og gamle opskrifter som citrus pickles fra indiske aner. Og det taler vi om og forsøger at gøre bare en lille smule klogere på, så I kan komme i gang derhjemme med jeres egne condiments, altså smagsgivere, til jeres køkkens næste højder.